Du får lov at være sådan en scenograf, sæt dine scener op, som du gerne vil. Du får lov at være lysmand, så du sætter lyset på, sådan som du gerne vil. Du får lov at være skuespiller, fordi at, der skal stemmer på det her, ikke? Hvad? Ja, det er den, man laver. Nej! Er det Mark Peter, ikke? Altså, inden man så fjernsyn og sad og rode på Facebook, jo, tilbage i 1700-tallet, der gik man i teater. Og der var både teater for de fine og for de knap så fine. Og der var så nogen, der sagde, om kan vi ikke tegne skuespillerne? Så kan folk have dem stående og gå og huske det lidt. Og så var der jo ikke langt til at lave nogle kulisser også. Så man reproducerede simpelthen forestillinger, som man havde spillet på teater. Ja, godt. Du slog mit barn gøj. Fint. Flint. Flint. Sig noget. Hør du, Flint? Der er blandt andet en skydescene over her. Man har sådan nogle særlige vennefigurer, før jeg kan vise, som, hvor man ligesom vender dem, så falder figuren ned, og så kommer han til syne, hvor han ligger. Og dem har jeg 5 af på scenen på et tidspunkt. Det er fuldstændig umuligt at håndtere. Men der er stor gang i den. Og at det virker, det kunne jeg høre, fordi jeg havde en på 3, der var inde og se det. Jeg tænkte, hun er sgu for lille. Men Jim, han dør på skrømt på et tidspunkt. Og der kunne jeg bare høre ud fra den anden side af tæppet, den her lille pige. Nej! Så det var så cute. Stop skydning! Long John Silver! Hører du mig? Hvad i alverden er det, du gør? Ja, højt og tydeligt. Det kan gøre for dig, min lille ven. Jeg ved, hvor skatten er. Ingen andre ved det. Så sig det, Morgan. Nej, lyt, Silver! Du har mistet næsten alle dine mænd. Vi har ikke fort. Du har jo ikke en chance. Hvis I giver op nu og kommer frem med hænderne over hovedet, så får I lov at leve. Jim, så er det så godt. Nej, Jim! Jeg er, altså jeg er enormt trist over al den tid, der går op i skærm. Især for, altså alle de skærme, vi og vores børn omgiver os med. Fuck passiviserende underholdning. Så derfor så havde jeg sådan lidt, her der kan jeg dels spille en forestilling, sådan så børn kan komme ind og se forestillingen, men der er jo masser af det her, som børn gider at være med i. Så jeg laver en masse projekter, hvor at, jeg har for eksempel lige kørt noget, jeg kalder for at bygge dit eget dukteater og tage det med hjem, hvor jeg inviterede nogle familier og deres børn, og så stod vi simpelthen nede i kælderen og byggede et dukteater, som de så hver især. Det tog en 5-6 timer, så var det færdigt, og så kunne de gå op og se. Yeah.